Og jeg hedder Brian, og jeg vil gerne vise, hvordan man så kan bruge Jing i praksis. Så hvis vi går op og åbner her igen, og så går til venstre og trykker på plusset. Se, så kommer der sådan en markør her, hvor vi kan inddele, hvad det er, vi er interesseret i at få optaget. I det her tilfælde er jeg interesseret i at få taget et billede og redigere i. Men i næste sekvens vil vi se, hvordan vi kan bruge videoer til det samme. Det vil sige, at nu går vi ned her og markerer. Lad os prøve at se på bilen. Markerer her, holder mus-tasten inde, og så trækker hele vejen op her. Så nu får vi et billede af bilen. Så går vi ned her og vælger et billede frem på video. Det ser vi næste gang. Så åbner sig en række ikoner her. Og lad os se. Det er en brændt bil. Lad os prøve at skrive det på billedet. Så går vi ind og åbner det her tegn for tekst. Og hvis nogen skulle være i tvivl, så kan vi bruge piltasten på at vise, hvad er det så for nogle biler, der brænder. Eller er brændt. Der var en der. Og en til. Og den tredje. Så det var altså, hvordan man kan gå ind og bruge det her redigeringsværktøj til billeder. Og lad os se på næste sekvens, hvordan vi bruger video.